bekymret for, at jeg har engageret dig som førstemand her i forretningen. Ja, jamen, det kan jeg da godt begribe. Du kan ikke klare dig uden mig. Må jeg være fri? Er ikke din datter måske? Jo, netop. Det er derfor, jeg holder med din mand. Hvad skal man sige til kvindelogik? Disharmoni er også musik. Så må jeg bedrøve dig med, at jeg slet ikke synes om din datter. Ja. Nej, hun er sgu skræft. Du laver aldrig noget, altså kan du heller ikke have lavet noget forkert. Det er smukt af dig, at du prøver på at trøste mig, men der er nul at gøre. Jeg ryger ud på fredag. Du er åbenbart ikke alene en sød lille. Du er også en dygtig lille, ja? Haha, onkel Bille. Lad os gå og sidde ned. Giv mig så min kaffe! Værsgo, der har du din kaffe! Løft armene. Ja. Her, hold den. Jeg holder den, ja. Brystmål 99. Ja. Plus satellitterne. Johnny? Så betro dig til mig. Du ved, vi kvinder, vi skal ingen hemmeligheder have for hinanden, vel? Nej, det skal vi ikke. Men der er altså bare det, ved det. Jeg er en mand. Var der ingen af dem, der ville have dig? Nej. Og vær du glad for det, for ellers så var du jo aldrig blevet nummer 15, vel? Din sjover! Motor, der kjenter, er de pensier. Pensier. Ah, de pensier.